Hey Handy. Hvad så der, Handy? Ja, jeg kommer så hurtigt jeg kan. Kommer du, Handy? Jeg kommer nu. Det er klamt. Jeg kan ikke vende. Jeg kan ikke køre i rullestolen med en hånd. Tro mig, det lader. Lærer. Vende. Skal du vende? Ej, jeg hedder Handy T. Jeg er Handy F. Det er Handy F. Vi er gået sammen om at lave Handy-brødrene. Nu holder jeg den altså med benene. Ja, Handy F kan du. Handy F, du kører jo. Jeg kommer nu, Handy. Jeg løber. Handy, det går for stærkt. Ja, jeg skal nok være med på dig. Jeg ved godt, det går bare hurtigt. Ja. Jeg kommer nu. Nej, du må ikke komme ned. Nej, det går altså lidt for stærkt, det her. Det er jo sådan, at du løber. Jeg løb. Nej, jeg løber så hurtigt, jeg kan. Løber du, Handy? Jeg løber. Handy, løb. Jeg løber også, du. Løb. Jeg løber. Ved du hvad, Handy? Handy. Kommer der flere biler? Nej, der kommer ikke flere biler. Nej, ved du hvad? Så tager jeg da bare lige og krydser gade. Hvad laver du? Jo, jeg vidste balancen næsten der. Det er hyggeligt. Ja, det så. Åh nej! Så nu er jeg ude på rulleskøjtetur. Handy, se jeg kører! Ja, det er godt, Jimmy. Ej, jeg skal den lige med. Fuck! Jeg kan ikke stoppe! Jeg kan ikke stoppe, Handy! Stop! Handy 3. Handy F, jeg kan ikke stoppe! Handy F. Nej, 3 mener jeg. Handy F! Opklart, Handy 3. Oj, hvor sejt, jeg kan stille på lysstakken. Øj, jeg zoomer! Jeg har zoomet på dig! Det er godt. Den kan zoome 3 gange. Handy 3, du sidder rigtig godt. Det er da fedt. Ved du hvad, Handy? Jeg tror, vi laver en ny film også. Ja. Ja. Hvad skal den her? Hej hej.